Billedet er malet af Christopher Wilhelm Eckersberg. Det foregår i 1807. Billedet forestiller Københavns bombardement, der blev angrebet af englænderne. Billedet er et landskabsbillede og malet med hånden. Kunstneren brugte denne teknik, fordi der ikke rigtig var noget andet at vælge imellem. Billedet er beskåret på den måde, så man lægger mærke til skyerne og bomberne. Billedet er manipuleret, fordi at det ikke er helt op til sandheden. Der er pillet en lille smule på det, for der var ikke så meget lys dengang. Billedet er abstrakt, og det er en lille smule fiktion, for det er ikke helt op til sandheden. Men der er jo noget, der er sket i virkeligheden, så det er ikke... Så det er en lille smule. I forgrunden der er der nogle soldater og nogle træer, og i mellemgrunden der er der en sø. I baggrunden er der bombardement, som man kan se. Det er en blanding mellem normal og fugleperspektiv. Det var alt for os.